Den filmer. Prøv lige. Det var jo for nice. Prøv lige at gøre det. Jo, kom nu. Den skal jeg se. Jeg slog hovedet ned i, må jeg ikke lige se? Nej, gå lige. Gør lige. Gør det. Med hovedet først. Nej, her. Det her tror jeg helt synes godt, det kan mig. Lad nu være. Det tror jeg altså også godt, det kan det der. Lasse, prøv lige. Må jeg lige prøve at se den der video? Jeg 2 sekunder. Hvis Lasse er med, så skal jeg også lige med. Hey, stop dumme eller sådan noget. Jeg vejer 100 kilo, selvfølgelig kan jeg da gøre det her, mand. Lasse, bare prøv. Der kan jo ikke ske andet, end du kan ikke ske andet, end der falder. Så filmer jeg dig bagefter. Okay. Så lav en 360 eller et eller andet. Prøv at bare lave en backflip. Lav en kickflip. Problemet er bare at komme rundt. Lav forlæns, Lasse. Du skal meget hurtigt rundt. Ja, lav en forlæns, det er meget lettere. Det er dumt, det der. Det kunne jeg slet ikke på en Hvis du bare tager tilløb, hopper op, og så laver en forlæns hen over ryggen på den.